Vi har lavet en partybus, som vi kalder Partyzone. Den går ud på, at du kan lege din egen fest i en bus, som kan fx køre til Svendborg eller Odense, og så foregår festen inde i bussen, ligesom med sådan en rullende diskotek. Den er tænkt som lidt mest til arrangement og til at prøve noget lidt anderledes. Noget man kan gøre hver dag. Jamen, vi er en gruppe på 3 drenge, Mikkel, Morten og Claus, og vi har startet firmaet Godlike, som der laver cocktailudstyr. Vi har lige nu arbejdet på en drinksmaskine, der kan lave drinks på 3 sekunder, og vi har faktisk en prototyp klar, så I kan komme ud og se den i Rosenborg Center Odense.